Vi har om deskriptiv statistik, og vi har det her datasæt med grupperede observationer. Først her, datasættet det handler om, hvor mange timer per uge unge ser tv, og der er blevet lavet en rundspørge, hvor man har spurgt 200 elever på et gymnasie. Herover der har vi intervallerne, og så har vi de her intervalparenteser. Og den her intervalparentes, når den sådan spiser tallet, så betyder det, at det tal, der står før, lige præcis er med. Så den her interval går lige præcis til 5. Hvorimod når det går den anden vej, hvor det ikke spiser tallet, så er tallet lige præcis ikke med. Men alt, der er lige over, er med. Herover der har vi vores hyppighed, og det er altså, hvor mange observationer, der forekommer for hvert interval. Og vi vil gerne udregne vores frekvens. Det kan vi gøre ved hjælp af den her formel, hvor vi har frekvensen, der er lige med hyppigheden, som altså er den her, divideret med observationer i alt, som altså er summen. Og så selvfølgelig gang med 100, da vi gerne vil have det i procent. Det kan vi så bruge den første her til at finde frekvensen. Så siger vi 30, det er med 200 gange 100, og det giver så 15. Så gør vi så det samme for dem alle sammen. Og så regner vi det så lige ud, og så kan vi se, at i alt så giver det 100%. Så har vi altså lavet det rigtigt. Den kumulerede frekvens, det er for alle frekvenserne plusset sammen efterhånden. Så her er den kumulerede frekvens altså bare 15. Og så skal man så plusse, når vi så kommer herned, så skal man plusse det her med det her, for at få den kumulerede frekvens her. Og her skal vi så plusse det her med det her. Og så videre. Og her giver det altså også 100% i alt, så det er også rigtigt. Nu skal vi så lave et histogram, og et histogram det viser så frekvenserne ud fra et areal. Der er ikke nogen værdier på y-aksen, men man tegner så observationstallet ud x-aksen. Så 15%, som var det første, vi fik herover, det kommer til at fylde så meget her. Fordi at 4 firkanter er 10%. Så tegner vi så 30% her, som så er nu der 10%. 20 og 30. Så har vi så 40% herovre. Og 10%. Og 5%. Ja. Nu vil vi så lave en sumkurve over vores observationer. En sumkurve viser den kumulerede frekvens visuelt. Ja. Vi starter hernede med 0 til 5, og vi starter med prikker. Den skal vi have ud for 15, det er cirka der. Så har jeg på 10, det er 45. Der. 85 ud for 15. Og 95 ud for 20. Og 100 ud for 25. Så tager jeg vores linje af og forbinder den med lige streger, fordi vi ved jo ikke, hvad sådan de enkelte tal er, vi forbinder bare det lige fordelt. Ja, og det er sådan, man laver en sumkurve. Ja, vi vil nu lave et boxplot, og når man slår et boxplot, der skal man bruge minimumsværdien, øvre kvartil, median, nedre kvartil og maksimalværdi. Øvre kvartil, median og nedre kvartil, dem kan man aflæse på vores sumkurve. For den øvre kvartil, det er 75%. Så kan vi gå herop til 75%.
ud til os og se, hvor den rammer. Og så kan vi så gå ned sådan her. Og så kan vi se, at vores øvre kvartil er på cirka 18. Medianen, det er 50%. Så kan man gøre det her. Og den er på 15. Og vores nedre kvartil, det er 25. Og den er på cirka 9. Og minimum er 0. Og vores maksimum, det er 25. Nu vil vi så lave et boksplot ud fra det her. Og til at starte med, så afsætter vi et punkt der, hvor vi har vores minimumsværdi, altså ved 0. Vores anden streg, den skal komme ved nedre kvartil, som sagt lå her. Så det er cirka her. Vores næste, den skal komme på medianen. Og præcis lige her. Og så har vi en til, og det skal så være fra øvre kvartil. Den er lige her. Og den sidste, der skal så være fra vores maksimale værdi her. Så har vi et boksplot her. Det bliver meget mystisk. Rigtig venligt. Ja. Go! Hvis man godt kunne tænke sig at finde ud af, hvem der for eksempel, eller hvor mange der så et præcist antal. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor mange der så 13 timers tv om ugen. Så går jeg ind og læser jeg på min x-akse. Bum, 13. Og går på læser. Yes. Så altså, vil jeg vide, hvor mange der ser 13 timers tv om ugen. Det er meget. Så går jeg ind og læser jeg på min y-akse. 37%. Lige præcis. For at finde middeltallet, der finder man, det er det samme som gennemsnittet, så man plusser det hele, og så dividerer man med det antal værdier, der er. Og så medianen, det er det midterste tal i en talrække, så hvis nu vi siger, det her det er bare et eksempel. Hvis nu vi siger 1, 2, 4, 7 og 9. Så når man stiller alle tallene op i en rækkefølge her, så finder man så det midterste tal, så man kan ligesom sådan udlukke et af gangen, og så har vi så medianen her, der er 4. For at finde middeltallet af det her observationssæt, så tager vi tallet i midten af alle observationerne hele vejen ned, så det bliver, hvor kan jeg skrive det? Jeg skriver her. 2,5 gange 30, vi ganger det med hyppigheden, plus 7,5 gange 60. Okay, der står. Og så dividerer vi med 200, fordi det er så mange observationer, der er. Og det giver så 10,5. Så det vil sige, at... Ja, det var også det, jeg sagde. Jeg sagde divider. Skrev gangen. Så det giver så 10,5, og det vil sige, at de her 200 elever i gennemsnit ser 10,5 timer tv om ugen.